Velkommen til Latinahaven på vores tur rundt i Viborgs gamle bydel. Latinahaven er en smuk grøn oase, beliggende mellem Viborgs gamle bydel og byens forretningsgader. Og haven er anlagt i 1928 af Rasmus Brostrøm. Oprindeligt lå der nogle adelsgårde her, men efter Viborgs store brand henlå området som en byggetomt. Palle Dyre og Marie Gruppe fra Tele Gods havde blandt andet en adelsgård her. Efter branden henter byens borgere byggematerialer her. Fra 1700-tallet og frem til 1926 fungerer haven som rektors have. Den store grå bygning var på den tid latinskole, og rektor boede i den lave røde længe. I haven findes et lille rødt hus, kaldet Rektors Lysthus. Haven er inddelt i forskellige afsnit, blandt andet en stavdehave, en afdeling med springvand og rhododendron, en snapseurtehave og en afdeling med sommerblomster og løvebrun. På den røde bygning, der i skoletiden fungerede som gymnastiksal, findes der en byste af Steen Steensen Blicher. Steen Steensen Blicher var om nogen egnens og hedens digter. I starten af 1800-tallet fungerede Blicher som præst i Torning og Lysgård. Blandt hans kendteste værker er Hosekræmmeren og ikke at forglemme Bindstow, skrevet i egnens dialekt. Bindstow i Lysgård har åbent i sommerperioden. På den tidligere rektorbolig sidder en mindeplade for Hans Christian Cornelius Mortensen, Fugle Mortensen kaldet. Fugle Mortensen var den, der satte ringmærkningen af fugle i system. En af skolens tidligere elever, Johannes V. Jensen, har forfattet digtet. Og Johannes V. Jensen han får senere Nobelprisen i litteratur. De gamle lindetræer ud mod Domkirkepladsen stammer fra 1700-tallet. Og vi ses ved næste stop, som er Domkirken, og QR-koden findes på informationstavlen ved kirkens succes.